Og altså, jeg har lagt mærke til, at dengang vi skulle fotograferet sammen, så skulle Torben nok sørge for, at der kom lidt balance i det der blå og røde, så han har altid rødt slips på. Så jeg har været ude skift, for Torbens skyld har jeg taget rød slips på. Men nærmere præsentation af Torben Odgaard, det er jo unødvendigt. Det er faktisk hans skyld, at vi er her i aften. Han var i hvert fald en af de initiativtagere til Musik i Nibe, den blev stiftet for 20 år siden. Han var med til at samle en række gamle Nibe-orkester ved Kavalkaden i 1985. Og det var i slipstrømmen af den kæmpe succes, at Musik i Nibe blev skabt i februar 1987. Han har også været frontkæmper i forbindelse med at få ombygget og indrettet det gamle sygehuskapel til to øvelokaler, som foreningens medlemmer nu har til rådighed. Torvald, han har tidligere optrådt i noget, der hedder Torvalds triste trio. Jeg har nu kendskab til, at han også har optrådt et andet sted med Sifreds fodvandrer. For nogle år siden, der lavede jeg nogle arrangementer for Nibe Handelsforening. Og jeg var så vågelig en gang at få Sifreds fodvandrer ind og spille i byen. De spiller jo godt, og de er festlige folk. Så jeg fik dem sat i gang, og de gik i gang rundt omkring i byens gader. Og så ville jeg sådan gå lidt rundt i gaderne, og så kom folk og sagde til mig, sig mig lige en gang, skulle det ikke være musik i gaderne, Jens? Jo, Sifreds fodvandrer. Ved du, hvor de er henne? Ja, sidst jeg så dem, der var de vej ned ad Stortrænegade. Og når vi kom ned for enden af Stortrænegade, så skulle de dreje til højre og så op ad Vellengade. Men lige inden de skulle dreje til højre, der var de kommet til at dreje lidt til venstre. Så de røg lige ind på Jernkronen. Og der faldt det. Derefter var det Hotel Nibe, Hotel Fønes. Jo, det var noget kun af en opgave. I aften er der ikke nogen trist trio. Den ser faktisk rigtig godt ud. Torvald har fået hjælp af en af de få heltidsprofessionelle musikere, som vi har i foreningen, Ole Lilholt Bjerre. Og så har de to gamle drenge fået liv. Altså, Liv Andersen har sagt ja til at stille sig i front for de to gamle drenge. Jeg er sikker på, at de nyder det, og jeg tror også, at I kommer til at nyde den næste halve times tid, hvor Liv vil oplade sin smukke røst med professionel opbakning, der svinger. Så giv en stor hånd til Torben Odgaard, Ole Bjerre og ikke mindst til Liv Andersen.
musik i Nibe og den slags. Jeg må jo sige, at jeg er en af produkterne af den her musikskole. Og vi er mange rundt omkring efterhånden i landet. Nu bor jeg i Aarhus og støder jævnligt ind med folk på min egen alder, som er fra Nibe, som også er havnet noget musik, hvor de er. Så det er jo dejligt. Musikskolen den bliver ved med at spy folk ud, som kan gøre noget godt for musik rundt omkring. Vi har taget lidt forskellige jazzstandards og noget musical med, som vi håber, I har lyst til at lytte på. Og vi vil gerne fortsætte med et nummer, der hedder Sister. Thank you.
Tak skal du have. Vi fortsætter med en swing klassiker. Der er den kan du tage bare med. Just peace, the way you sing of peace.
Loving that man, my
Ærmen er pænt på, når jeg er med Route 66.